Velkommen til Skøre Niermarken. Og jeg gjorde det lige nu. Hej Finn. Han tror, at vi er totalt åndssvage. Han gider ikke spangvaks. Det kan jeg sgu godt forstå. Har du set, vi får krøller? Jeg tuder igen nu. Hvordan gik det? Lige med min bums. Au, der skulle der nu bløder jeg. Krøller eller ej? Skal du lige stribe? Skal vi lige finde knuder? Det går ondt. Nu er vi blevet sammen. Okay, nu ligner jeg bare en, der lige har stået op. Okay, Nu er jeg i byen. det vil jeg også. Hej Finn. Er du med? Det ligner, at jeg er bolle her. Hvad har jeg fået at spise sidst? Kebab. Du skulle ikke spise kebab. Jamen, så må det være et par dage gammel. Nope. Hvordan skal vi se?